Vi har lige lavet Disney, og så har vi lavet Warner Bros. Film, og nu kommer vi til Sony Movies. Jeg kan ikke styre på, hvem der laver hvad. Jeg er en fucking osteged. Vi skal lige rykke kameraet lidt, så det står ordentligt. Jeg ved ikke, om det her er det rigtige sted. Det finder vi ud af. Okay, vi er i 90'erne, og lad os se, hvad for nogle film vi kender. The Big Chill, ender ikke, hvad det er. Annie, mja. Willow, mja. Misery, mja. Flatliners, mja. Lawrence of Manima Noma. Karate Kid, det kender vi. Ikke? Steel, eller noget, der hedder Karate Kid 2, kender vi. Gandhi, det kender vi godt. Har set det. Tootsie, mja. Ghostbusters, det står to record. Måske. Ghostbusters her, og Loco Story. Nej. Vi stod der. Gør ikke kende det hele, baby. Vi ser, hvad sker. Og vi skal have fjernet gamet, fordi der kommer selvfølgelig noget lækkerhed op her, som vi kan bruge til noget. Det er godt. Okay. Hvad kommer nu? Terminator 2, Judgment Day. Shit, man. Terminator, det siger jeg ikke. Ja, okay. Det er lækker nok. Lækker nok. Det går op i toppen. Shit, man. Arnold Missen. Okay, det går hurtigt, det går hurtigt. Hvad er det der hook der? Hvad er det for noget der? Og hvad er det, der går så hurtigt der? Basic Instinct, hvad fanden er det? Det ved jeg ikke. Hvad er det her? Okay, en Line of Fire kender ikke. Dracula, okay. Kender ikke rigtigt. Er det Cliffhanger? Ja, ved ikke. Jeg kan ikke se det. Legends of the Fall. Legends of the Fall kender sgu heller ikke. Der er ikke kender. Det kan godt være, du ved. Det kan godt være, at jeg har set nogle af de her film, så jeg bare ikke kan huske det. Det kan jo meget vel være. Det kan jo meget, meget være. Jumanji, bror man. Det er jo fucking storhed, ikke? Jumanji, det er lækkert. Stort. Ja. Ja, men det kan godt være, du tænker, den lort. Det er det ikke. Og fuck, er stort. Jumanji, gud film. Se den med det samme. Lige nu. Kæmpe film, bror man. Hvad er det her? Jerry Maguire kender ikke. Ui, det kender vi ikke. Man in Black. Jeg har faktisk aldrig rigtig været til Man in Black. Aldrig rigtig. Min bedste vens bryllup. Shit, man. Ja, Man in Black. Jeg stod ikke rigtig, men det går op i toppen. Air Force One. Kæmpe fint her. Men jeg vækker på toppen, ja. Air Force One, super fint, super. Godt sige det. Ah, jeg synes det er lort, baby. Jeg kan ikke komme op og støtte over det. Det kan jeg altså ikke. Det kan jeg ikke. Sådan mange ørebløder. Okay. Stuart, det er fis. Og fis, det er komedie lort. Vi gider det ikke. Spider-Man, det er okay. Spider-Man, det er fint. Men i Black 2, det skal vi se. Lort. Spider-Man, fint. Spider-Man, ikke dårligt. Spider-Man er fint. Ikke noget helt vildt, men okay. Trods alt bedre, vil jeg sige. Ok, Spider-Man. Ikke verdens bedste, men ok, ikke? Fint nok. Ikke helt dårligt. Ja, tak. Og så er det Bad Boys. Bad Boys 2. Så jeg kan meget godt lide Will Smith, men når det bliver for meget komedie, så drikker jeg ikke så meget kaffe, vil jeg sige. Jeg stod ikke rigtig over det der komedie der, men det gør jeg ikke rigtigt. Spider-Man 2. Godt, det er godt. Det er stort. Det er godt. Ikke? Det er okay. Det er ikke dårligt. Ja. Jeg så den blive offen. Det er helt 100% jeg gjorde. Spider-Man 1 og 2. Ja, det er også udmærket. Det er ikke helt dårligt. Jeg kan godt lide ham der fra King of Queens, men jeg har ikke set den film her. Jeg ved godt, det er sådan noget scorehed. Han skal lære ham der at score damer. Og så, ja, det er det, det handler om. Jeg har ikke set det, men det ved jeg. Hvad er det her? Altså, jeg ved ikke, om det måske er. Da Vinci misser, det er faktisk måske en yndlingsfilm. Det tror jeg faktisk, det er. Jeg tror faktisk, at den film, jeg har set flest gange. Uden pis. Det tror jeg faktisk, jeg har set Da Vinci misser flest gange.
jeg fattede fandme ikke, hvad der skete, ikke før jeg set den 20 gange, så forstod jeg det. Og Casino Royale her med Mads Mikkelsen, som connector i Bond-filmen, rigtig god også, lækkert. Da Vinci Code, super, og Casino Royale, Bond, rigtig god også, jeg burde gense den, rigtig god. Rigtig god. Jeg ved ikke, hvorfor lyden er gået. Gude fucking film. Den kan du godt se, hvis du ikke ser den. Da Vinci, Da Vinci næsten kæmpe gennem hende. The Da Vinci Code. Ja, det er stor film. Det er stort. Spider-Man 3, og det er den med den store Spider-Man, den har jeg ikke set, tror jeg. We've all done terrible things to each other, but we have to forgive each other. Or everything we ever want. Er det den med den store Spider-Man? Er det det? Eller hvad? Jeg ved faktisk, hvad det går ud på, hvorfor det er den mørke som Spider-Man der. Det burde jeg se. Ja, den er også god, den spørger her. Quantum of Solace, den er også god. Faktisk lidt dårlig. Jeg er ikke så meget en Bond-miss, men det er okay. Hancock har jeg ikke set. Det ved jeg ikke. Jeg synes også, Spider-Man 1, 2 og 3 ligger på toppen. Det er faktisk fint nok. Ja, hvad vil vi Will Smith? Hvad er det her? Hvad er det? Og det er Hancock der. Ja. Angels and Demons, kæmpe lækkerhed. Og den der 2012, det er den der dommedagsfilm der, jeg støder ikke rigtig over den, vil jeg sige. Det er lidt for dommedagsagtigt, vil jeg sige. Det er ikke så godt for. Men Angels and Demons, fremragende lækkerhed. Ligesom Da Vinci, ikke? Ja, jeg er ikke så godt for den der dommedags der. Smølferne, ej, hold op. Stop. Skyfall er udmærket. Men Black 3, ubehageligt. Amazing Spider-Man. Hold, hvad fanden er det? Okay. Skyfall er fint nok. Bondemis. Engels Demons kommer ikke helt op og støder ligesom Da Vinci. Er stadig god. Hvad er det her? I've made enemies. Det er de Amazing Spider-Man. Og så det er det en ny skuespiller i hovedrollen. Det kan man jo ikke. Det kan du ikke, jo. Det er lort, jo. Så er der mere Bond. Take the bloody shot. Ja, det er Skyfall. Ja. Okay, jeg har set den en gang. Udmærket. Ikke helt sygt, vel? Ikke giga. Ikke Harry Potter giga, vel? Men den lykkelig ligger så bare lidt der. Så mere Spider-Man. Lidt kogt, det hedder Spider-Man. 1, 2, 3, så er det der Amazing Spider-Man. Det er lidt stemning, ikke? Ja. Ubehageligt. Ja. Spectre. Jeg tror, jeg ved faktisk ikke, om jeg har set den her James Bond her. Måske har jeg set den. Måske har jeg set den en halv gang. Måske. Så det kan jeg ikke lige blømme. Mere Spider-Man. Ej, hvad sker der? Mere Spider-Man, hvad? Ja, det der humor der, det er ikke så godt for der. Og det er altså, det kan godt være, det er Jumanji. Det originale Jumanji var rigtig godt. Jeg har ikke set det nye her. Det ligner noget pis. Mere Spider-Man, hold nu op. Become an Avenger. Are there like trials or an interview? Do me a favor. Can't you just be a friendly neighborhood Spider-Man? Det er for meget Spider-Man. Venom. Jeg har ikke set det.
Okay. Så er det noget. Ja, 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 okay. Ikke dårligt. Welcome to Are you going to step up or not? Nej, det er mere Spider-Man. Jeg synes, der er for meget Spider-Man. Altså, jeg vil sige et og to måske. Og så er jeg måske okay, og så bliver det for meget den her. Ej, den ligger helt i toppen, den ligger i der, ikke? Ja, typisk. Ja. Okay. Fint nok. Nå, lad os se på det. Spider-Man, James Bond, og så ny Jumanji. Ej, Spider-Man 3. Spider-Man. James Bond, Venom, Spider-Man, Jumanji, altså, bedste film her på som slutter i toppen, det må være Da Vinci, ikke? Det må jeg sige, baba, ikke? Det er sgu for meget Spider-Man. Så vigtigt, så sjovt er Spider-Man, trods alt heller ikke. Synes I der? Synes to om okay, men det bliver lidt for meget. Men udmærket, tak for listen. 15 mest indtjenende Sony-misser i årets løb. Lækker nok, ikke? Hey. Fucking Spider-Man, gå væk med dig, baby.